okay, hvad så gutter? I det, så står vi her ude i Aalborg. Vi skal lave en masse ting i dag. Vi skal først have os tilbage på de her prime her, så ved jeg, at nogle af gutterne skal over og klippe et fresh fade. Ja, de skal og have det også, skal også med. Og så tænker jeg, måske vi skal ud og bade, måske noget friluft, måske noget kickcraft. Så skal vi også måske senere have en Tjernebergshus med far. Okay, så er mig og Jason blevet klippet. Jeg sagde et low fade, og jeg ved ikke lige, hvad der skete, så det er sådan et... Jeg har sgu heller ikke fået low fade fra. Ja, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige til det. Det var 150 kroner, så det var sådan okay billigt. Men jeg tror måske, jeg holder mig til min gamle frisør. Nej. Jo, ja. Fordi han gør, hvad man siger. Jeg sagde low fade, og så ikke noget foran, og han tog også noget foran. Okay, det var faktisk fint. Men ellers, det er Diesel, der er gæster. Lige nu så får vi så en Chinabox. Ikke sponsoreret, men det er min fars Chinabox, så vi fik den gratis. Men det er ikke spons. Men ja, jeg tænker, nu skal vi over til noget, der hedder Crit Ground. Det er ikke frivårdspladet alligevel. Og der kan man dø, hvis du får krammer. Det er sådan noget med et eller andet temperaturforskel, så hvis lige pludselig så bliver det koldt. Og så får du krammer, og så dø. Så bruger du. Men ja, jeg tænker lige, at vi skal spise Chinaboxen færdig, og så skal vi over til Crit Ground, fordi at det der frisør, det tog 2,5 timer, når vi skulle vælge så lang tid. Så ja, vi ses. Så vi skal lave en prime test nu. Det er med den her lemon, den her blue raspberry, og så den... Tropical punch. Vi kunne ikke få fat på den der... Ice pop, ja. Så jeg tænker, vi starter med den grønne her. Vi starter herover. Den siger jeg, den er bedst. Skal man ryste den? Skal man ikke? Jeg tror blue raspberry, den er bedst. Og smager den er grøn. Inden... Okay, vi dufter alle sammen, inden du smager. Okay, den dufter godt. Ej, den dufter fucking godt. Den dufter brødret. Smag? Ja, prøv at smage. Ja, det synes jeg godt, ja. Det er meget sød. Ja, det er fandme sød. Jeg har faktisk fodret noget, men det er fandme sød. Ej, jeg har fodret noget, men det er meget sød. Ja, den er fandme sød, mand. Jeg synes faktisk, at jeg har fodret. Hvad er svært? Okay. Det er fint. Det er fint. Ej, den tror jeg er den bedste. Jeg tror, det er den der er bedst. Den lugter sygt meget som den der Monster der. Monster der, ja, vores sommervandstræ der. Han kan godt lide den der. Ej, jeg synes faktisk, den grønne er bedre, jeg ved ikke hvad. Altså, den er god, men den er ikke bedre end grønne. Ja. Jo. Den smager godt. Yeah. Det bliver min favorit der. Den dufter fandme godt den der. Den dufter virkelig. Den der fucking god den der. Ja, den er god. Den er god. Den er rigtig god. Oh, min nak, fuck der varm. Den er god. Ah, den er god. Den. Ja. Det er den bedste. Er det? Der er ikke meget at sige der. Det er den bedste. Det synes jeg i hvert fald. Det er den bedste. Det er den bedste. Ah. Det er 100% den bedste. Jeg synes det er den bedste. Den bedste. Ej, jeg ved sgu ikke, om det er den bedste. 8-9. Så vi siger, at den grønne kommer som sidste plads. Den kan forgive som sidste. Mellemplads. Det her er det sidste. Nej, det er. Ja, du behøver ikke at tage fødderne på, ja. Men... Hvor fødder du dig skoven? Jeg tænker... De der to, de er meget lige. Den er god, den er blå. De der to, de er meget lige, men i hvert fald den blå klart vinder. Fuck, det er noget, vi kan have ice på. Ja, for jeg tror, vi ikke have ice på. Men jeg vil sige... Rød, grøn, blå. Det er altså sådan her rækkefølgen bliver rød, grøn, blå. Nu har vi ikke smagt icepop. Jeg tror icepop er toppen. Jeg ved ikke, om vi kan skaffe en icepop til morgen. Jeg gad fucking gerne smage. Men nu tænker jeg bare, at vi skal komme med. Jeg
vores ære for Lolli Gaming her. Okay, så status der er, at vi er blevet færdige med at bade. Det var sindssygt grineren. Så nu skal vi hjem ad. Jeg skal have noget mad, og så tænker jeg, at jeg skal have en push-træning med ham her med den røde trøje. Jeg tænker bare, at vi ses senere. Så blev jeg færdig med træningen, og som sagt, så er det her en dag med mig i læseferien. Og i forbindelse med det, så er der rigtig, rigtig mange, der har skrevet til mig, hvordan det er gået med 9. klasses afgangseksamenerne. Den her vlog, jeg har set i dag, det var altså aller sidste dag, så jeg har gennemført alt nu. Og det sidste, det var så tysk mundtlig, der var det værste. Og ja, det gik faktisk rimelig godt. Jeg fik 10 tysk, og det... Det er helt, det er crazy, synes jeg, fordi at det havde jeg slet ikke forventet i tysk. Tysk mundtlig, det er jo nok det værste, du kan trække, så vi var lidt uheldige, men så trækker vi også skriftlig fysiokemi, som der nok også er noget af det bedste, man kan trække, så det var rigtig, rigtig godt. Men ja, nu skal vi så snart til dimension, hvor vi også skal holde en fest efter, og så efter det, så er vi faktisk done med 9. klasse. Og nu når jeg tænker over det, så har jeg jo været sammen med min klasse i 10 år. Og så efter det, så tror jeg, altså der er jo nogen, jeg aldrig kommer til at møde med, og så er der selvfølgelig nogen, jeg stadig kommer til at snakke med. Men der er jo nogen, jeg aldrig kommer til at se igen, medmindre de selvfølgelig kommer på handelsskolen på Turegade, fordi det er der, hvor jeg skal her efter sommerferien. Men jeg smidt like, hvis I godt kunne lide den her lidt anderledes video, hvor vi var lidt ude at bade, ude at træne, smagte på noget Prime, og så fik lidt China Box fra min fars Bix. Men nu tænker jeg ikke, at jeg vil sige så meget mere. Vi ses en anden gang.